Ja, ud til højre, derude. Det er bygningerne derude. Nå, ikke Kom med. Jeg er lidt bagud, men jeg kommer. Nej. Når du ser dæmningen, så kig ud til... Skal jeg lande op på det store tag, eller? Hvilke af dem? Nej, ja, det der er alene. Nej, jeg tager de der 3 bygninger helt ud i... Så tager jeg dem. Der er en, der er landet der. Ja, der er en, der er landet helt derude, så tager vi det ud til højre. Ja. Og lander op på taget. Jeg tager de bygninger derovre for så. Ja, jeg bare gør det. Fuck, det var helt tomt. Seriøst? What the fuck? Der er en shotgun her. Ej, 2 der er helt tomme. Hvad sker der? Fuck noget lort. Der er en M9 her. Og en AR. Nej. En granat. Ikke. En granat. Det skal nok få gjort meget af. Fuck sake. Hvis de kommer ind. Jeg har jo en kniv, men... Jeg fik da en masse medkits. Eller det er med til noget. Jeg er bare klar til at trække den nat, når de kommer. Ej, to med MR. Sådan, mand. Mangler bare lige en fucking backpack her. Kan lige ligge herinde. Ikke selvfølgelig. Ej, jeg skal ikke gøre det let for mig. Ja, jeg skal komme ind til dig, eller hvad? Ja, jeg var i den sidste. Ja, MR klar. Der er en, der løber hen til dig, mand. Oh shit. En, der løber ind i en bygning nu. Hvis Ja. det er den, jeg tror det er. Det er det. Skal jeg tage ham bagfra? Ja, han er død. Okay, jeg kommer ind nu, ikke knak mig. Ja, okay. Jeg går op ad trappen nu. Ja, han ligger lige oppe på toppen. For helvede, fuck, der er en her. Nej, det er mig! Det er mig! Nej, der var en anden en derinde. Nå, men det var mig det der, du plukkede. Jeg tager lige Nej, her. det var ikke mig, der skød dig. Det var ham der er efter mig. Har du ikke shotgun? Nej, jeg har ikke shotgun, jeg har M4. Jeg healer lige. Sådan. Er han stadig derinde? Ja. Er han stadig derinde? Yes. Skal jeg kaste en granat den? Han er lige lukket døren, så. Jeg kaster en granat den. Fuck. Ja, Han er, der er en under dig. Yes. Ja. Væk! Jeg kaster en granat! Jeg har set. Fuck, man. Han kommer efter dig. Nej, øj! Du fik 2! Nice! Bullshit, mand! De granater, de er gode. Fuck, hvor sikkert. Double kill med nade, Colin. Boom. Fandme ikke nogen, der skal sige, at jeg ikke kan med det. Jeg tager lige hans shotgun. Fuck, hvor fedt, mand. Hvor fanden døde ham den anden hen? Han døde... Hvor døde ham den anden hen? Han er mange. Nej, det er han ikke. 3 skud. Oh shit. Var det dig? Ja, det var det nok. Hvor er der en... Seriøst, hvor er der en backpack henne? Har du en backpack endnu? Ja. Skal jeg droppe den? Det kunne være... der er en AR henne. Jeg har ingen... Jeg har AR. Har du to? Jamen, Nej. der er et skud herinde, for fanden. Jeg har skud. Men hvor er den? Vi skal have... Jeg er gået ovenpå. Okay, gå ned under. Der var AR-skud her. Lige. Dem tager jeg lige. Jamen, det er fordi jeg ikke kan tage dem, fordi jeg har nogen fucking backpack. Der var sgu da en eller anden, der døde her. Hvorhen? Nej. Jeg er i samme etage som du er. Ja, kom herned. Nej, jeg dropper her. Nå, men du har jo ikke 2 backpacks, jo. Jo, jeg har. Nå, så... kom med den. Helt. Giv mig den fucking AR, svin. Skal vi ned under, eller hvad? Jeg skal lige have den der AR. Hvor fanden lagde den hen? Herinde. Ja, der. Ej, det var godt, du fik den der, hold. Det var fucking godt. Ja, du tog den, der var sådan en enkeltskuds AR, var Ja, det så jeg. Ja, godt nok. Nej, så er der ikke flere. Så er der ikke mere i det her. Der er noget der. Nej, det var ikke. Har han døde helt hernede? Hvordan døde han helt hernede? Det var det, de må i skade så. Prøv at komme hele vejen ned. Ja, jeg går ned. Jamen, hvad fanden sker der? Han er død helt hernede. Nej, det var da ham, du... Nej, ja, det er rigtigt. Nej, jeg har ikke skudt nogen som helst. Det er nok bare ramt igennem vægen. Lad os få noget armor. De er åbenbart gode, de nades, så. Åbenbart det. Der er ikke noget. Ja, der er en mere. Nice. Bare ikke lige på min bar. Jeg ved ikke, hvorfor man ikke kan sætte min nummer 4 bare. Kan du ikke?
Nej, ikke nades. Jeg ved ikke, hvad den er til. Om det er til medkits. Jeg kan lige prøve. Nej, der er ikke noget Nej, herinde. heller ikke medkits. Der er ikke noget herinde, så lad os bare komme videre. Jeg ved sgu ikke, hvad det er. Det er et eller andet til at se, så. Hold. Ja, jeg går ud nu. Gå ind på... Ja, jeg skulle lige se. Der er jeg her. Det var en military. Nice. Noget armor, han desværre. Bare komme ud. Vi skal bare kigge i de her bygninger hele. Alle sammen igennem. Er du medkit? Backpack. Stable. Er jeg her? Er der ikke noget vildt her? Nå, der var sgu da shotgun skud der. Og det er Nå. godt gemt. Det var slet ikke. Okay, ikke den. Ind i den næste bygning til venstre. Jeg håber hele tiden for der er armor der. Kom, vi går over vejen her. Kom. Ja. Der er han. De der bygninger, der er der altid armor der. Den er coffee ting der. Ja, lige præcis. Altid armor ind i. Slags. Backpack. Ikke noget armor. Og M9. Også her. 108 skud her nu. 108. Til riflen. Til riflen. Jeg har 267. 5 skud til shotgunnen, så jeg skal lige have flere shotgun skud. Ja. Du kan bare få mine, jeg bruger, men det var aldrig. Hvis den ligger der ikke. Skal du have min shotgun? Nej. Jeg skal nok komme noget. Ja, jamen, jeg dropper dem nu. Den ligger på gulvet. Det er dyrt. Der er. Hvor fanden. Ja, der er der medkit. Der er ikke noget space, jeg skal lige shredde lidt her. Det jeg har som fylde, så Jeg tog den. meget. Okay, kom. Jeg mangler en. Shotgun skud. Der ligger altid en der. Nej, det er lige skud armor. Pis. Jeg løber lige over vejen, Collie. Nej, jeg går lige ind ved siden af her. Tankstation? Nej, jeg er løbet ind ved siden af i stedet for. Nej, til højre? Ja. Ja, måske ikke bare ligge der, kan jeg. Lad os prøve den tankstation der. Ej, der holder ikke nogen ATV derhen. Nej, så first person, når du gør det. Med alt. Nå, ja. 9 skud. Ikke noget armor. Ja, sådan typisk, så bliver taget herinde. Ja, så er nu. Hvor skal vi ud hen? Vi skal Du kan simpelthen holde 3. fuck, ja, det er ikke noget. 60 sekunder, mand. Fuck, hvor lort. Jeg tror, vi skal da gøre et eller andet nu. Ej, vi er der, vi skal bare opad. Vi skal bare nord. Collie, jeg ved, hvor der holder en ATV hen. Kom, den var jeg. Fuck noget lort, man. Vi skal til at komme afsted. Kom nu, hold dig. Please, hold dig. Fuck. This. North. Den vej. Der er ikke nogen. Bare altid holde ind i en af de her bygninger her.
fuck. Var der noget? Fuck, der er selvfølgelig en mur. Ja. Ej, det bliver ligesom sidste her. Fuck, hvor nært. Jeg vil lige passe mig, at holde den ATV lige til os her. Og lige en lille en. Yes. Bare den der vej der. Hvor sko kan jeg med stedet der? Ej, jeg er faktisk ret sikker på, at det var der. Det er så fedt, at man kigger på en anden, som bare løber. Nå, når man sigter, så går man langsomt. Der er sgu da en bil dernede. Nej, han virker ikke. Det er med tvivl om, hvad jeg vælger, om jeg vil gøre det third person eller first person. Når jeg skal skyde, er det first person, og når jeg skal køre, er det third. Det er sådan, jeg har det. Det er sådan, jeg har det pænt til, men jeg prøver lidt at skyde, når man ser det udefra, fordi jeg tror, det kan være bedre at gøre det sådan, men jeg ved det ikke. Jeg ved bare ikke, at der var det bedste at gøre sådan. Jeg kan slet ikke finde ud af at skyde i third person overhovedet. I GTA er det nemt nok. I forhold til first. Jeg har bare behov for det der sigte der. Der er en bil, der kører til venstre side. Synes jeg, det lignede. Med den by til venstre, der var lige det, der var en bil, der kørte. Ja. Og den løber op på bakken, altså. Og ud over horisonten. Ja, ikke. AK. Hvorfor kan man ikke se gassen bag i os nu? Jeg forstår det ikke. Det er ikke engang først kommet i Cranberry nu. Vi er i hvad? Vi er H6. H6. Jamen, du kan se hvor vi er han, altså Vi er tæt på den der by der. Nej, men prøv at se, Kold. Det der. Kan du se Cranberry? Ja. Ja, prøv at følge lige op nord. Der kommer sådan en skillevej. Det er lige der, hvor vi står lige nu. Okay. Vi skal bare lige op der. Ja, vi kan da godt kunne nå det på fod, så bare gå. Snilt. Vi har jo nok armor, vi mangler jo nok det armor. Nej, det vi ikke har, det er rigtigt. Det er lidt noget lort, det. Vi må se, om vi kan klare det. Jamen, vi må bare snige lidt frem og så nakke nogen med noget armor. Og det vi ikke fandt, det er rigtigt. Der var et eller andet, vi ikke fandt. Jeg har tit mødt mennesker herfra, så vi skal lige passe lidt på. Godt nok også lang tid siden, jeg har set et drop. Jeg sad og så spillede alene her tidligere, ikke? Ja. Og så lige pludselig så fandt jeg ud af, at jeg havde lavet den samme fejl, som vi lavede lige før, det der med, at vi var forkerte sted, ikke? Ja.
Og jeg havde ikke nogen bil, så jeg skulle bare løbe af shit. Og jeg løb bare helvedes, jeg bare healede mig selv hele tiden, ikke? Jeg tror, jeg løb i sådan 10 minutter eller andet, så lige så bliver jeg bare nakket en sniper. Jeg havde bare løbet for ingenting. Det var fucking nederen, og jeg havde her meget armor, og jeg havde alt. Det var fucking nederen. Det er der, hvor det rent faktisk pissede mig af i det her spil. Er det bare lige heldig at få et drop her? Der er den i den sniperen kun har et drops. Ja, det er fucking irriterende. Men omvendt kunne jeg også godt den. Jeg synes, det kunne være federe, hvis, hvis det ikke kun var et drops, men den også var sådan de der hunting cabins, de der hytter for eksempel ude i skoven og sådan noget. Det kunne være fucking. Nå, du kan se røgen heroppe fra. Ja. Så skal vi den vej. Præcis. Bare pas på heroppe på bjergtoppen. Ja. Nu har vi da en bjergtop. Jeg ved med, jeg tror bare vi skal blive her, fordi de fleste de tager den anden, der du kan se derovre. Så jeg tror bare vi bliver her. Ja, der kører en bil derhen, Kold. Der kører en bil derhen på modsatte bjergtop den vej der. Ja, det kan jeg godt se. Ja. Lad os lige gå hen, bare, så vi kan se ham, når han kommer tæt på. Skal vi ikke bare vente, til han kommer tæt på her? Her er det et godt sted. Ja. Pas lidt på, så vi ikke bare er alt for synlige. Vi er kun synlige i den her side. Jeg tjekker lige den anden side. Hvor fanden kører han op hen? Hvor kommer han op hen her? Så han kommer op ud til venstre. Hunting rifle. Fuck, der er en, der har en hunting rifle. Kold. Pis. Fedt, man. Han kører ned, Kold. Han kan ikke komme op der. Lad os bare løbe. Den her vej. Spencer Hills. Fuck det. Okay, vi skal til at løbe nu, Kold. Nå. Jeg brugte lidt for lang tid her. Jeg tror det var her, hvor vi skulle være. Nej, men vi er i det der Spencer Hills der, og du kan se, at safe zone er længere hen. Det er hen ved enden af det. Der er kun 20 tilbage, og vi har Circus Armor. Nej! Jeg søger ned mellem træerne. Ja, skal vi ikke det? Jo. Vi skal da den vej. Jeg tror vi skal gennem skoven. Den vej. Ja, jeg tror heller ikke nødvendigvis, vi skal arbejde G5 var det. G5, men vi burde rent faktisk være i safe zone nu. Ja. Bare løbe west north, den vej. Skide åben så. Lad os bare løbe langs trægrænsen. Ja. Jeg spørger, der ikke er en, der sidder her. Jeg smider en hunting rifle der, så er vi edderrømme færdig. Hvor fanden er du henne? Når du løber helt inde i skoven. Ja, men jeg tænker bare, om han sidder her et eller andet sted. Jeg tror sgu ikke, han er tæt på. Jeg aner ikke, hvor han var henne. Jeg så bare, at det var en, der dræbte en med den. Nå. Og der er kun 19 minutter tilbage, mand. Shit. Vi skal være i G4. Vi skal lige lidt nordvest. Der er et drop der. Ja, vi skal ikke tage det. Jeg tror på det bliver... Jamen, vi kan sigte derhen af. Der er nok, det lander lige ved siden af en campingvogn. Vi skal prøve at dække det. Og bare sidde og sigte på det. Lad os prøve at hoppe op på det der bjerg derhen. Fordi Amma sniperen, han sidder og sigter på den et eller andet sted. Det er jeg også sikker på, han gør. Det var fedt, hvis vi kan afsløre hans positioner.
Ja, præcis. Det er for langt væk. Det er fucking langt væk. Det der på bjerg, der hjælper ingen skid, tror jeg. Det er også bare midt ude i det åbne nu. Det er lidt nøjeren. Uden armor. Ja, præcis. Hvor er det landet hun? Ja, der. Lad os prøve at gå ind til den. Lad os prøve at gå ind. Der løber en der. Der er en lige dernede. Okay. Jeg kan se biler. Bil! Der er også en bil lige ud. Der hvor jeg kigger. Jamen de løber alle sammen hen mod drop. Ja. Der kommer en bil der. Vi står lidt træls. Ja, helt vildt, men vi skal bare væk herfra. Ja. Alle går efter det der drop der. Prøv at se bilen. Og bilen ryger. Ja, vi skal smadre den. Hvor blev ham der af egentlig? Ham der, vi skal bare gemme os i en de er tæt på. Ja. Han rammer. Jeg rammer ham også. Han er død. Han er lige der. Han er død. Nice. Det hjælper, når man er 2 om 1. Helt vildt. Jeg tror, de havde armor. Nej, der er der. Lad os lige kigge. Kør en bil derude til højre. Pas på inde ved... De skulle da med mange skud nemlig. Pas på derinde, Collie, inde ved alle de der ting der. Jeg lægger mig ned her. Ja. Jeg tjekker her. Jeg lægger mig. Nej, ikke noget armor. 2 medkits til det her. Okay. Jeg tjekker den anden der. Hvor her han er. Hvor her. Droppet er lige der, men de har taget det. De har taget det. 100%. Jeg lægger nogle medkits eller hvad. Hvor bliver jeg ramt der? Ja, det rammer. Der ligger ikke noget deroppe, Collie, så vil det være, så er det taget nu. Ja, men jeg sidder her bare. Ja. Der er en gammel vogn, vi kan gæbe os i. Vi er i F4. Der er sikkert nogen. Ja. Og vi er lige gået over, vi skal længere op til højre, vi skal følge den her flod her, Collie. Eller å, vil jeg mere kalde det. Og pas på, de er lige på den anden side jo. Oh, I know. Til venstre. Ja, vi løber bare ind i de her buske her. Jeg er ret sikker på, at de har kørt videre, de drenge der, fordi jeg synes, jeg så en bil køre videre. Men jeg er overhovedet ikke sikker på, at det er den. Har jeg klikket det for at sigte, eller hvad? Ja, 100%. Okay. Fordi jeg gør det ikke. Men jeg gjorde det til sidst. Jeg har slet ikke fundet ud af, når jeg ikke gør det. Nej, jeg synes, jeg lagde den op, når det var langt væk. Men tæt på, så fungerede det fint nok. Det var også mig, der fik den begge to, ja. Men jeg begyndte at ramme længere, hvor jeg sigtede der til sidst på den sidste ja, vi skal bare... Det er lidt den flod. Ja, jeg ramte den første lidt. Ja. Ja. Er der også der? Det tror jeg. Nej, det er det ikke. Jo, vent. Jeg ved det ikke. Jeg lægger mig bare ned her. Hvorfor kan man ikke skyde, når man lægger sig? Kan du også godt? Nej, jeg kan ikke. Hvor er det henne? Fanden er det henne? Deroppe bag bakkerne, er det ikke? Det er ikke efter os. Nej, de skyder efter hinanden. Ja. Jeg skal bare blive siddende her, eller hvad? Ej, vi løber lige lidt længere op, bare for at være lidt mere... Det er sikkert godt nok at være på sådan en bjergtop, der vi lige kan løbe op og ned fra. Ja, jeg sætter mig i de her buske her. Sætter mig dem her. Hvor er du henne, Collie? Jeg løber opad. Nå, du løber opad? Ja, okay. Jeg er ved en sten nu. Ja, jeg har set det, Ja, deromme. Det må de næsten være. Hvis de kommer tæt, har jeg en shotgun klar. Ja, helt sikkert. De må løbe over den her vej snart. Jeg har kigger bagefter. Prøv lige at løbe op og kigge. Ja, bare kom op, Collie. De kan ikke se noget her. Og bilen holder derhen, Collie. Bilen holder ud til højre. Det er og den grønne smoke er der til venstre, så vi skal til. Den kommer snart. Vi skal til højre. Hvor fanden blev du af? Der kører en bil helt derude. Hvor blev der? Nå der. Så her. Der kører en bil helt derude til højre. Den holder derude. Og der er plukket? Nej, jeg har ikke skudt noget. Der var ikke nogen skud. Nå. Lad os løbe ned til den bil, der er dernede, Collie, og se hvad der sker. Okay. Der holder en bil ud til venstre også. Okay, der holder... Okay, der kører... Okay, de er alle sammen lige derovre, Collie. Over til venstre. Ja. Lad os prøve... Der er 8 tilbage nu. Lad os prøve at gå her og kigge hen med dem. Der er en bil, der kører.
Ja, bare læg derned, bare læg derned. Nej, sæt. Ja. Hvor kører den hen? Den kørte langt væk fra os. Nej, jeg tror, hen mod os. Nej. Jeg tror, du hen mod. Nej. Der holder en bil lige dernede. Det så ud som om den kørte hen mod den. Jeg er klar på at nakke den her. Ja. Det er ikke ud til, at der er nogen i den. Lige med min kikært. En til højre, vist. Nej. Hvordan? Det var der vist ikke. Er det en bil, eller skal vi lade den være? Lad den være, fordi de dækker den sikkert, mens den er jo. Det er også det, jeg tror, det er, nemlig. Det er bare sidder. Hvor fanden er du hen? Det er ved siden af dig. Nå, der. Bare kom ind i busken. Nej, den her busk her. Så er der inde i den der nu? Ja, du gør. Jeg kan slet ikke se det. Skal vi se. Safe zone. Jeg er ret sikker på, at vi sidder lidt nord i safe zone. Der er i G3. Ja, jeg er ret sikker, vi sidder... Kan du se den der lille flod i safe zone? Kom ind i busken, Kold. Kan du se den der? Prøv at kigge på map. Ja, vi sidder oppe for enden af den. Okay. Ovenover den. Og alle de andre er derhen i venstre hjørne. Der er 5 tilbage. Nej. Lad os bare lægge os ned så. Har du 100% liv, Kold? Yep. Ja. Jeg kalde på et airdrop. Nej. Det er sådan nogen undskyld. Nej, der er ikke nogen skud. De kommer derhen fra, hvor røgen er, Kold. Derhen til venstre. Hvis vi... tror nogen er smuttet til højre. Udgangspunkt i bil. Nej, men der var alle derhen, der var 100% på. Og resten er derhen. Jeg er overbevist om det. Er det bomber det der? Der er no safe zone. Fuck, okay, vi skal bagud, Kold. Okay. Kommer derhen fra os, vi skal bare løbe nu af helvede for at komme, for at få et godt sted. Yep. Vi skal ned til åen hernede. Meget gerne ligge lige hernede. Men spurgte, der er sikkert nogen dernede. Jeg tror, det er den bilen, de smutter dernede. Det må det jo næsten have været. Vi kan bare sætte os i de 2 busker, altså bare vente eller noget. Men er det godt nok sted? Jeg er ret sikker på, at vi skal være her. Er det ikke bedre at stå ved en sten? Nej, vi skal syd for åen, vi skal forbi åen hernede. Fuck, det er noget lort der, vi skal løse for meget. De har bare ATV, og jeg ved ikke hvad, bare kommer cruisende hen mod os lige nu. Med fuld Rebecca, og vi har bare hjelm og lege med. Det er sikkert soloer, så vi har da en chance, når vi er 2. Det tror jeg. Nej, der er 5 tilbage. Der må være 1 solo og så 2. Bare op og finde en busk, vi skal. Bare lægge os ned i den. Der er en bus, der er lige her. Nej, jeg vil se der. Ja. Ja, lad os se, bare sætte. Der er et drop derhen, Kold. Der er de nok på vej hen, så sigt den vej. De kommer sikkert derfra, så. Ja. Han var over bakketoppene derhen, det er altså der hvor vi kom fra. Det var larmer. Hvad siger du? Det var larmer. Hvor fanden er de henne, mand? De sidste 5 personer. 10 sekunder. Nu er det på street nu. E4, vi er lige der. Det er nøjeren der. Ja. Jeg kigger aldrig så langt over det hele. Ja, de kan også godt komme bag, sådan. Eller oppe på bjergetoppen, ja. Det er der, jeg sidder bare og holder skarpt øje. Kigger alle veje. Vi sidder bare inde i en fucking bus. Han kan bare ikke beskytte sin skid. Nej, det er fucking irriterende. Gassen kommer der, Kold. Ja. Lad os se, hvor langt den kommer. Bil bag ved os. Ja, hvor? Der. Jeg har set den. Den er kørt derop og holdt. Ja, hørt. Der er en, der går der.
skyder efter Fuck os. ja. Fuck, Nej, det er der- gassen. Vi skal løbe. Vi skal den her vej. Fuck, de er 2 deroppe, mand. 3. De er alle sammen der. Er hele lortet der? Det er bare med at nakke dem, inden vi dør. Ja, præcis. Jeg bliver nødt til at... Der er ikke noget toxic gas. Jeg tror, jeg ramte ham. Okay. Ja, kom her. Jeg tager lige medkit. Jeg vil tage medkit. Sådan. Han løber ud til højre. Ned til højre. Yep. Han er lige dernede på bjergsiden. Efter ham, vi skal nakke det svin. Han er bag træet nu. Jamen, jeg kan se ham. Jeg er jo snart op på 100 igen. Ja. 2 op på bjerget. Fuck, hvor er han? Der hvor jeg skyder op på det bjerg. Der hvor han op er. Bare oven på det. Okay, helt så. De står Jeg løber 2 væk, og sigter. Jamen, jeg løber bare væk. Jeg gør. Løber Lige nu sigter de. Løber dernede. Ja, det er der. Ja. Nej, jeg døde. Fuck. Kom ved. Yes. Okay, kold. Det er ham der med hunting rifle. Jeg fik ham. Seriøst? 3 tilbage. Okay, der er en oppe og en nede. Den anden, han er nede. Han er Ja, jeg kan bare godt se løbet den. langs det bjerg der. Husk Nej, jeg er død. Husk at heal. Ja, men. De var fuldt i gang med at tage mig. You made it to number 2. Oh. Jeg fik Elite Bag, Mystery Bag, Airdrop Ticket. Jeg fik Elite Bag, Mystery Bag og Airdrop. Easy, motherfuckers. So easy. Hey, Bluetooth off. Yeah, well played, you fucking idiot. Fucking ja, easy fuckers. Det er overhovedet ikke nemt, det er din kusse, mand. Godt lige, du fik sådan en hunting rifle der. Ja, der var det fed.